Hej alle sammen, og velkommen til Chili Rap Challenge med mig og David her. Det bliver pragtfuldt. Ja. De sygeste chilier her. I kan se dem i siderne. Den første her, det er anden verdens stærkeste chili. Og så kommer vi videre med en masse af verdens stærkeste. Ja. Og så til slut endnu en af anden verdens stærkeste chili. Yes, og planen er, at vi skal spise verdens stærkeste chili. Vi tager de to, der ligger nærmest mod midten. Yes, og det skal nok blive sjovt, så efter det, så skal vi lave en lille rap, efter vi har spist chilien. Vi skal lige have et mellemrum, efter vi har spist dem, uden at drikke noget som helst mælk, eller hvad I nu kunne finde på. Og så skal vi rap. Det vil gå 15 sekunder imellem. Yes. Ja. Og så har vi tænkt os at måske nominere et par stykker. Og hvis I nu har lyst, så kan I også godt prøve den her challenge uden at være nomineret. Og så nominere nogle andre. Ja, men vi skriver bare i kommentarfeltet, hvem vi nominerer. Ja. Så yes. Lad os komme i gang. Så det er meget vigtigt, at vi lige har handsker på. Ja. Hvis nu vi klør os i øjnene. Oh my god. Og der er allerede ambulance efter så. Ja, der var en sirene, hvis I ikke ville gå vel. Ja. Der var det de her to. Yep. Det var det. Det er ikke noget, jeg har lyst til mere. Nej. Så er det smart lige at dyppe dem i det her glas, som I også har set andre gøre. Yep. Det gør man jo med grøntsager. Min mave den kilder. Ja. Oh my god. Jeg er spændt. Jeg ved ikke lige, om I kan se, hvad jeg laver, men jeg skal lige det her lort over. Det er ret uhyggeligt. Fuck, man. Det tager os i Sigurds. Altså bare lige skal den over. Fuck, det lugter allerede meget godt. Meget godt. Fuck, jeg glæder mig. Det vil vi lige prøve. Ja. Min næste ja. Så det er jo bare lige at komme i gang. På 3. Gør vi det med 3? Ja, og vi skal trykke den. Vi skal trykke den godt. Det er noget værd lort, vi har rødt os ud i. Det er lige meget. Okay, vi tager den for 10, okay? Så langt! 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Har du sat timer til? Gør nu. Det gør du nu. Fedt. Husk nu, det er bare lidt som en normal chili. Er det 10 sekunder? Så skal vi vel heroppe nu. Så er det gået 20 sekunder. Skal jeg starte? Ja. Ingen vej tilbage, mand. Fuck. Harder. You're about to get scarlet. Fire like a 12 gauge shotgun. Let's go. Majestic Records. I'm hot as an inferno, call me the pepper rapper. I'm burning journals, the eternal fire burning in my mouth. Turning purple, me and Dave, simply better. The yin and yang like salt and pepper. I'm the psycho pyro. Building like no styrofoam, fine shots up in here. Ought to burn the shit down to the... Can't measure this pepper shit in degrees, cause I'm off the scales. I ate this fucking pepper and it sure did pay the bill. I could really use some fucking milk, I'm out of here. Chili sætter gang i dit system. Nogle gange er det et problem, hvis du ikke bliver en sten. Føles som eksem, skulle jeg da mene. Og det her er bare en ud af mange. Skriver ikke flere til sang. Den her føles allerede for lang. Svært kommer bange, eller brang ud på min hoved. Gør det svært at holde ud. Foretrækker knytnæver blod tud. Frem for chili og tud. Jeg har ikke nogen chili Claus. Med den her chili giver mig Claus. Sæt mig for et publikum og håber på applaus. Det var sick in the house. I'm out motherfucker. Burning motherfucker. See you later motherfucker. Fuck det sygt.
fuck. Ej, har du ikke hørt op til mig, mand? Bjarne. Det er faktisk vildt, det her. Græder. Jeg græder, Sigurd. Hold da kæft. Bare tag den med ro. Det er kroppens måde at sige tak på. Det går godt. Fuck. Okay. Jeg vil lige minde om, at det er nogle måneder siden, jeg har grædt sidst. Der er et kamera, der gik ud, tror jeg. Kram. Fuck. Det er vildt. Og der var ikke så vildt, som jeg troede. Tager vi noget brød nu? Fedt. Fedt. Bare lave en pakke mad. Jeg vil også have noget brød. Jeg har ikke taget noget. Yeah! Det er godt nok. Fuck. Skud til Chile Claus. Du er vild. Vi er største fans. Nej. Ej, du er vores. Hvad? Hvem vil kan stoppe, mand? Er du? Det er jeg ikke. Det er faktisk ikke så vildt, som jeg troede. Jeg skulle have noget der. Du smider du brød på gulvet. En kniv. Og mit ben. Jeg er så bange for, at man kan se mig. Det er meget vildt. Fuck, det går ondt, når man ikke spiser noget. Ja. Giv mig noget mælk. Der står jo bil. Hvorfor ikke mere yoghurt? Det var lige... Er det ud? Nej, men... Fuck, det er ikke chilien, bare roligt for hendes. Det er bare... det er det ikke. Skal vi ikke have noget vand, Sigurd? Ej, det er sådan noget, vi gør normalt det her. Det er ikke chili. Nej, jeg mente det faktisk. Det er fordi... Når man blander mælk og yoghurt, så smager det ikke så godt. Det smager virkelig ikke godt. Men jeg håber I noget videoen. Og vil like den. Skud til min far for at kunne have givet os de her chilier. Jeg er ikke engang færdig med det, jeg er ved at drikke. Det er faktisk... Fuck, drenge. Det kan helt klart anbefales. Det er ikke så slemt, som man skulle tro. Også til pigerne. Også til pigerne. Og alle bedste forældrene. Ja. Det er ikke noget køn. Fuck, det er utroligt, hvor dårligt mælk og yoghurt smager. Det er nærmest værre end af chili. Nu er det ikke så vildt mere. Kommer. Skal vi vente på det? Au. Er det kun min løg, der går ondt? Det er måske fordi, jeg lige har været ude at pisse. This girl is on fire! Men... Men ja. Men velkommen til vores studie. Ja. Og glemte vi at sige navn på verdens stærkeste chili, tror jeg nok. Det her er en
Trinidad Scorpion. Ja, Trinidad Scorpion. Og den anden verdens stærkeste, det er dem, der var i siderne. Det hedder et bok. Det er Bud Orange Copenhagen, hvis jeg udtaler det rigtigt. Ja. Så hvis I vil have noget... Nogle stærke varer. Og lige den chili challenge her, det behøver altså ikke være verdens stærkeste. Det kan bare være alle chilier. Det kommer an på, hvor meget svans du er jo. Ja, fuck. Og vise ham lidt bags, du ved. Ja. Selvom jeg har håret bag ørerne. Fuck. Challenge completed, eller hvad den hedder. Og aldrig igen. Ikke lige i år i hvert fald. Ikke lige forløb i hvert fald. Skal vi bare gå? 1 minut stillhed. Et minut stillhed for de chilier, der offrede livet. Ja, de kæmpede bragt. Og de gav ikke op uden kamp. Som en rigtig chili. Ja. Men vi var lidt for overpowered chili-ekspert. Eller noget. Så vi knippede dem. Ja. Fuck. Det kan helt klart anbefales i jeres pizza, eller i jeres klassekammeraters madpakker og sådan noget. Så vi skal ikke være seriøse nu. Det ved jeg ikke, hvad ved det. Ja, fordi jeg vil gerne sige, at verdens stærkeste chili gør. Det her med er egentlig bevist. Eller, selvfølgelig, I så vores stærke udslip i starten. Mm. Men kort efter, vi havde rappet og sådan noget, så det er jo ikke så slemt igen mere. Ja, altså kun mens vi rappede, det var meget slemt. Ja, jeg ved ikke hvorfor, men der ligger I ligesom tryk nede for lungerne. Og Ja, det var svært. Jeg kan fucking lige høre det sådan noget. vi skal nok lægge, med samme tekst og samme beats, så skal vi nok lægge en bedre episode ud. Kastede du op først, Sigurd? Nej, Det var godt. det ikke op. Bare roligt. Jeg gik bare ud, hvis jeg nu skulle det. Ja. Nu blev jeg fandme også på vej op, da jeg drak det der fucking Ja, samme mælk her, blandt samme her. yoghurten. Er jeg den eneste, der ikke synes, det er så stærkt mere? Nej, Godt nok. man er bare hype, hvor der er fucking adrenalin i kroppen, mand. Jeg håber, jeg nåede det. Mhm. Skal vi gå? Let's bail. Så drikker vi lige det her lort. Dope Frustration. Du ikke stjæle andres ting. Nå. Hej. See you later, motherfuckers. Kom, Sigurd. Vi skrider. Det er det mest sindssyge, vi nogensinde har gjort sådan det. Vi skal gøre det igen en anden gang. Jeg stoppede mega mange gange, fordi det var så svært. Det gør jeg også, med. Mit løg lige var sikkert større, Sigurd. Tror du, man kan få chili i kram? Det er bare, det kan skræde.